Man kan gøre en hund til en glimrende familiehund. For mange tusind år siden gjorde mennesker nogle hunde tamme. De tamme hunde blev menneskernes venner. Samoyeder kan være stædige på deres egen måde. Der er i Danmark mere end 300 forskellige racer. Hvis den vil lege, bøjer den sig ned på forbenet og kigger op på dig. Den kan også lægge sig på ryggen med benene i vejret for at vise tillid, og jeg overgiver mig. Denne hund kaldes også for Django. Man skal ikke gå hen til en fremmed hund, før den kan risikere at bide eller knurre. Den må opdrages konsekvent, hvis du møder en hund, og hvis den vil ikke. Når familien går tur med en hund, skal den altid have halsbånd på. De bruger hunden til at hygge med og have det sjovt. Dyret kan godt lide at snakke med andre hunde og med mennesker. Kan ikke snakke med ord. En hund stikker halen mellem benene, når den er